toppen af games, en next level. Når jeg laver musikken som et spil, et Tetris battle, der rykker et niveau op. Som et battle mod andre og spillet videogames i FIFA. Det bliver et dobbelt liga i fremtiden. Håber ikke at blive 2044 Tom Huse i 30 år og får fremtidens chok og fremtidens pas, som man skal bruge politivagter følger efter mig. Jeg bruger en hoverboard og kører tilbage til 2014 igen, men fremtidens maskine er et tidsportal. Pas på, det ændrer og galt. De føler min DNA i toppen af games i next level. Når ikke mine fødder i mit blod vil få fat i og kommer tilbage til Herning igen. I videospillet er en fremtidsmaskine. Portalen er lys blå. Pas, mine hænder kan det ikke gå. Jeg prøver at finde mine venner og skriver fri fantasi. Mine ønsker anbefaling. Jeg er en rappers lærling. Som et job bliver en farlig tilbage i fremtiden til next level. Games tager og prøver at slukke i fremtidens maskine. Joysticken kunne ikke gøre noget og kommet helt ind der en verden som en mur af soldater, robotter og håber kommer væk, før de er ude efter mig. Bliver en stor krig og våbenherrens folket og håber vi har skjoldet. Venner kommer tilbage 2014. I den fremtid holder vi verden til. Jeg er i det næste fremtid, og jeg rækker en hånd her, og det hele der verden jeg ser. Toppen af next level, det er derfor jeg er helt ind. Dermed er det på, der jeg bærer i min sind. Dermed jeg er ud til det næste række imperie. Jeg ser mod blokken, og jeg skriver en missil, yeah. Men jeg har et skridt til jeg når ind mine fødder og toppen af games, og det der med verden gløder. Jeg er lysets replikker, det er derfor jeg smiler. Jeg har et next level her i mine programmer. Et skridt jeg når til, jeg vil flamme i mit hjerte, og et ballerin af koffein af magien i min sjæl, ja. Og det er hele energien, og dermed koffein, der blander sig i min DNA. Hele med min musikken, det handler om kritikken. Hultur til min fart, og spillet er ikke over. De vil duellere mod dig, før du ikke ser dig om. Når jeg bærer i min sind, og det her bliver min drøm. Min drøm og følelser, og det er der jeg søger om hver i toppen af games. Og det er der jeg står, jeg kan ikke droppe den. Med hele musikken handler om et popmusik. Jeg har en manager på min egen melodi. At musikken handler om at føle sine egne drømme. Og lige pludselig et skridt længere op på de trapper. Og trapperne bliver længere og langt kort hver meter. Ringer bare til 112 centimeter. Politiet kommer efter os tilbage i fremtiden. Og den dag, så der jeg venter helt op til de hvide dværge. Jeg spræller i det kromitbjerg. Det er der jeg skjuler mig bag i hætten som Mia Mile. Hele musikken handler om toppen af games og next level, jeg spiller med helt til universet. Og det rækker en hånd til i 2014 her. Det var sidste år, og det her i 2015, yeah. Gør det bedre til næste imperie jeg ser. Dermed en next level, og der jeg ser. Som når rykker et blandet af poesien i kroppen. Jeg føler helt op til næste hit til toppen. Jeg er helt der til de hiphop lærling. Jeg ser det her er mine ønsker, det er min befaling. Jeg rækker en ild i min hånd, og jeg sender en sfære. Jeg lærer hurtigt som det er noget jeg kan lære.